Klokken 21.43 onsdag den 29. maj 2019. Ja. Hvorfor er det, at vi altid ser, at det som om er blå og rød mange gange er afhængige af hinanden? Blå blok og rød blok. Og det lyder jo lidt sjovt, ikke? At de er afhængige af hinanden. Fordi når vi som regel ser politik, så er de altid imod hinanden, ikke sandt? Så det er en sjov, noget sjovt noget at udtale sig på den måde. Men skal man se på det sådan i tidsperioder, så er det næsten som om, at det er en klog, udtænkt model. Fordi som sagt, vi har ikke noget andet alternativt, andet end rød og blå. Og fordi jeg siger alternativt, er det ikke ens betydende med, at jeg hentyder til et parti, der hedder alternativt. Det er bare en realitet, at der er ikke noget alternativt. Nu er det jo sådan, så blå mange gange fører en politik, som er selvstændigt og har lidt rigmandspolitik over sig til tider. Vi ved så også, at i blå blok, at mange gange er det der, investeringerne ligger til at modernisere vores infrastruktur. Og det er fordi, at man muligvis har muligheden for at tænke i nogle andre retninger, fordi man har muligheden for at kunne investere. Fordi at politikken ligger, hvor den gør. Men så er vi jo alle sammen også afhængige af et system, som mange af os også får arbejde af. Og der kan vi så se, at vi i hvert fald er favoritter i den røde blå, eller den røde blok i hvert fald, når det kommer til vores system. Og det er jo lige fra sygeplejen til læreren og andet, som får sin løn via det i hvert fald. Og mange gange så kan vi jo se, at det der nogle gange kan forekomme, det er, når vi har haft en blå blok, som har siddet på magten igennem længere tid, at så får vi en modernisering af vores land. Men personligt så bliver folk muligvis sådan lidt trætte på en eller anden facon. Trætte over perioden, hvordan tingene muligvis har været, hvis man kan sige det sådan. Og så kan man se, at folk de nogle gange de går over og savner lidt i hvert fald, at der bliver ydet noget mere til os. Og der er det jo så rød mange gange jo så bliver valgt ind. Og det er det, jeg mener, at vi har to blokke, som mange gange er afhængige af hinanden. Som spiller med de kort med, at de hele tiden bliver valgt ind på skift. Så har vi en periode, hvor den er blå, og så en periode, hvor den er rød, og sådan kan det så skiftes hele tiden. Og ja, så ændrer der jo ikke rigtig, der er jo ikke rigtig noget, der ændrer sig i den forstand, når at de kan spille med bolden på den måde mellem blå og rød blok, uden at der er noget andet, som bliver stillet krav til, at man gerne vil have infrastrukturen til at ændre sig markant. Og der kan vi ikke se det alternativ med en grøn blok, som jeg jo har været inde på,
hvor at de partier, som underlagt en grøn blok, kun, og jeg mener, i hvert fald kun kan være en del af grøn blok, hvis de repræsenterer et godt udspil, som man mere eller mindre kan acceptere som en grøn omstilling i hvert fald. Nu er det sådan, så mange gange, så er det så rød blok, nogle gange godt kan være, nu ved jeg godt, de her fortaler i den dur i hvert fald, der kan det godt se ud som om, at mange af dem er fortaler for grøn. Men det skal man ikke lade sig snyde af, fordi hvis man dykker lidt ind i selve politikken, så hænger det mange gange ikke helt sammen. Og det gør det ikke, fordi de er mange gange afhængige af, at tingene i hvert fald er vedvarende. Og mange gange så har de ikke det rådighedsbeløb, som skal til for at kunne investere, som vi mange gange kan se, at blå har muligheden for. Fordi mange gange så står rød politik jo står mange gange inden for os, og deres investering er os. Og så kan man nogle gange måske godt se, at pengene bliver søslet væk eller bort i en eller anden forstand, selvom det bliver offret på os. Og det er også derfor, vi jo heller ikke kunne se, at skatten i hvert fald kommer længere ned, på grund af, at den bliver investeret i os. Så den vil i hvert fald ikke ryge længere ned. Måske heller ikke så meget. Det måske hæves en lille smule, men meget lidt. Men det er også på grund af den måde, som de repræsenterer deres politik. Og når man ser måden, de repræsenterer politikken på, så må man godt stille sig nogle spørgsmålstegn til den grønne omstilling. Fordi hvor skal pengene komme fra? Da pengene er jo nødsaget til at komme via, at man tager nogle chancer. Og det kan vi ikke rigtig se. Vi kan ikke rigtig se, at de chancer bliver taget rundt omkring. Og måske vil de chancer ikke være altså specielt store i omkostningen, da at udvendelsen af det vil være næsten direkte, og så vil omkostningerne meget hurtigt falde med det, der var. Det vil sige, man vil ikke nå at få underskud af det, tværtimod. Men nogle gange så tør man ikke at tage de skridt i rød blok. Det er i hvert fald, mange gange har kunne se i hvert fald. Vi kan i hvert fald se, at blå blok har i hvert fald mere eller mindre banet vej, hvis vi kan sige det sådan. Omlagt i hvert fald nogle ting for at bane vej. Det vil så også stille spørgsmålstegn til, hvad det er for en vej, vi er interesseret i at bane vej for. På grund af den rigmandspolitik, som blå mange gange fører. Ja. Så jeg savner en grøn blok, der har forståelse for, hvad det betyder for den omstilling. En grøn blok også, hvor at vi får nogle partier, der popper op, hvor vi også kan se grundlæggende, at nogle kommuner bliver omlagt mere eller mindre massivt på grund af, at vi har en grøn blok. Desværre kan vi nok ikke se det udspil nogensinde
komme i kraft, hvis vi ikke insisterer nok på det. Det vil være, som det hele tiden har været i mange, mange år, og det eneste, vi kan se, det er bare, at de ting, som vi har i forvejen, vil langsomt blive skiftet ud. For det er sådan i de baner, man vil tænke. Man vil tænke ensporet i de ting, vi allerede har. Så vi vil aldrig kunne se den markante omvæltning, som vi alle sammen higer efter. Det ved I jo i hvert fald. Det er i hvert fald fakta, at mange af os måske keder os lidt egentlig over, at når vi skal kigge på politik, vi keder os ved politik, fordi der er ikke ligesom noget, der fanger. Og det er der jo nok ikke, fordi at politikken rykker sig ikke på sig, og det gør den ikke, da det er en konstanthed det samme sted fra, det kommer af. Og man vil konstant tænke i de baner, både for blå og for rød. Så det vil sige, at der skal altså ske noget markant anderledes inden for de partier, vi kender til, hvis vi overhovedet skal se snerten af, at de her ting bliver lavet om. Og fra Socialdemokratiet, og sikkert også fra Blå Blok, så er det jo skatten, man er jo bekymret om, som jo er vores velfærd. Og hvis herr Egon i sit dejlige hus får en masse solceller på taget, og dermed aldrig nogensinde skal betale el mere, fordi at nu har han det sgu selv, ikke? Han producerer måske ordentligt købet el, der rører tilbage. Så er det jo så, at vi har nogle politikere, som begynder at bekymre sig om skatten. Måske er de også lidt i lommen på elselskaberne, da det er mange millionærer, der også er der jo. Og det er jo så også arbejdspladser. Så de kan jo kun se problemer ved den grønne omlægning. Men er det et problem? Jeg vil da hellere sige, at det er et større problem, hvis kraftværket lige pludselig ikke virker, og vi slet ikke har nogen el nogen steder. Så skal vi være afhængige af, at kraftværket kommer op og kører igen, for at vi så har el i stikkontakten. Hvis elen den bliver spredt ud over landet, så er vi også mere eller mindre en del af os er uden risiko i den forstand. Tingene kan sagtens produceres billigere, end de gør det til. De vil bare ikke have, at prisen den kommer ned. Det er jo præcis også det, vi har kunne se med elbilerne. Sjovt nok egentlig. Men hvis huset bliver vores kraftværk, jamen det ville da være fantastisk. Hvor mange husstande er der i hele landet her? Hvad hvis alle husstande rent faktisk leverede strøm? Så måske lige før vi kunne sælge strøm, og vi ikke var nødsaget til at skulle opkøbe det i vores land. Så det ville da være en bonus. Vi ved jo godt, at når vi ikke producerer nok selv el, så skal vi ud og købe det fra nabolandene. Det er vi jo udmærket godt klar over jo. Så forgælder vi altså landet.
Så jo mere et husstand er selvfinansierende inde på de her områder, jo mere kan vi også beskatte i hver husstand. Så jeg tror ikke, man skal være bekymret for, at skatten ikke kommer ind. Lad os nu sige, at alle husstandene havde solceller på taget. Bare et eksempel. De havde solceller på taget, plus de havde en lille vindmølle måske, og noget andet, som jeg ved i hvert fald er en realitet. Andre ting også. Det hver husstand producerede altså el. Og alle sammen havde gjort det i cirka 10 år. Nu var alle husstandene fri af den gæld, som de har gældsat sig i at gøre sig selv grønne. Nu vil alle husene blive solgt grønne og selvforsynende. Og en ny køber, der køber et hus, der er betalt ud med hensyn til den grønne funktion, kunne jo så blive beskattet derefter. Så vi ikke rigtig taber noget på det, men kun vinder en bonus på tingene. Fordi måske tjener en husstand lige pludselig måske også mere eller mindre en lille smule på elen, så det går næsten op med det, man bliver beskattet for. Så får vi ikke længere den der regning ind døren, og vi mere eller mindre kan begynde at se os fri af store kraftværker i landet her, og fordi at alting er blevet udført meget mere smart. Husstanden skal være vores kraftværk, må og være vores selvstændige lille kraftværk. Det skal være selvstændige enheder. Ikke afhængig af en rigmandspolitik, hvor der sidder en bedstefar og tjener godt med penge og har også en finger inde i politik og kan mere eller mindre dirigere os alle sammen, fordi at hvis de ikke repræsenterer politikken sådan der, så får de måske ikke støtten herfra. Og det er jo sådan, i de baner, vi tænker, og det vil vi ikke have længere. Vi vil have en infrastruktur, som er os. Så må jeg fordele den der kage lidt. Det kan ikke være rigtigt det andet der. Må jeg fordele den lidt mere ud til borgerne. Så tænker jeg nok, jamen så er der ikke noget arbejde til sidst. Jo, der er masser af arbejde. Fordi normalt så vil folk jo møde ind på det der kraftværk og tjene pengene der, ikke? Men nu lige pludselig, så er arbejdet jo alle steder. Hører I? Der kommer mere arbejde til elektrikerne. Blandt andet i hvert fald. Kommer muligvis også mere arbejde til tømrer og murer. Måske ingeniører. Og elektrikere er måske nok det, som i hvert fald stiger på arbejdsmarkedet i vores fremtid i hvert fald. Og så er også smede jo. Smede vil der nok også være efterspørgsel på. Så vi omlægger altså bare arbejdspladserne. Så vi skal ikke være bekymret for, at vi mister arbejdspladser på grund af den omlægning. Det bliver bare omlagt ude hos folk. Det er da meget bedre, er det ikke? At det bliver omlagt på den måde i hvert fald. Nu ved jeg ikke, hvor mange år der er på sådan nogle solceller for eksempel, vel? Men der er jo nok en tid på, mere eller mindre, og så skal det have et eftersyn jo. Så det vil der i hvert fald være efterspørgsel på, og der vil vi kunne se firmaer, der også popper op, som laver sådan nogle eftersyn også.
Det kan også være, at solcellerne med tiden bliver bedre og markant bedre, og så vil man have noget, der er bedre. Lige pludselig så kan vi måske sende vores gamle solceller sydpå, måske. Fordi der er så der er sådan en stor vækst i at omlægge tingene. Så jeg mener ikke, vi skal frygte en grøn omstilling. Vi vil have vores grønne blok. Jeg gider ikke at vælge rød længere eller blå. Jeg vil have en grøn blok. Jeg vil ikke have deres stormagtpolitik længere. Jeg vil have en grøn blok for det her land her. Og så må de der stormagter kunne respektere det snart. Ja, så står vi udenfor og sådan noget, ikke? Så har vi deres EU også og sådan noget. Men jeg er sikker på, at vi kan gøre det langt bedre.